Så er vi her igen. Det er det samme, det jeg havde før, som jeg viste jer. Det er så familiepakke 2 til 130 i Harald Nyborg, og det er Stævns Klænder raketsortiment til 80 kroner for en. Og der er 12 i, og det er en halv sommer. I har prøvet en. Der. Det er sgu fint. Og så er der 12 rabatbomber. Så det er min ven her, der hjælper mig. De er okay gode. Jeg havde dem sidste år. Der er 8 skud. De er fine. 4 stykker 40 kroner til Hansen. Så har jeg købt en pakke små Fanta-shots til Hansen. Og en pakke store. Ja, og store. De er pænt store. Og dem skal jeg gemme til lidt år i hvert fald. Så har jeg 5 pakker Kraken Balls. Og 3 pakker small heksehyl. Og et heksehylsortiment med både large, small og medium. Det er fint. Og mega hyl. Der er nok for 600. Ja, 500-600 kroner. Altså, jeg regner nok ikke med at købe mere. Måske lige nogle batterier, men altså, det er rigtig mere. Jeg ved både, jeg til at købe, hvis de skal have bomber, så skal I købe dem til Hansen. Og især Kraken Balls, så skal I købe dem til Hansen. Det er virkelig noget, man får for pengene. De er både længere tid, og det starter som fontæne og sådan. Det er noget, man får for pengene. Så, altså, så må jeg altså godt lægge en kommentar. Se hvor stort det er i forhold til ham. Jeg er ikke stor, for jeg er lille. Det er sgu okay. Og de her skulderraketter, de er sgu da også bare. Ja, det må med en Fanta-shot. Det skulle bare være en... De er lige så store som Fanta-shot. Men det er det på 2 tommer. Hold lige. Bliv ved med film, du skal ikke trykke på noget. Jeg skal lige vise jer størrelsesforskellen. Størrelsesforskellen er der rimelig stor. Det er cirka det dobbelte. Yes. Men nu får jeg lov til at se. Jeg har lige pillet den der orange ting af. Og lige sådan for. Jeg stiller dem lige. Så kan vi lige måle med en Kraken Balls. Og der prøver vi lige med en Kraken Balls. Ja. Det er en lille selv. Auto. Og heksehylden tager så mange. Ja, altså. De large heksehylden, de er altså også ikke store. Og så slutter vi for denne her gang. Det er nice. Husk at skrive